Filmer. Alle kan helt med. Sig det, fordi alt er surt mod vandet. Det er sgu da nælling, er det ikke der? Jo. Okay, man kan ikke holde sig stille her. Jeg tror, det er halvvejs langt. Jeg tror, det er også. Nu kan du sætte om, den kan være.